Knoldø. En lille ø med ca. 1500 fastboende. 16 af dem er mennesker. Øens eneste butik er landhandlen på hovedgaden. Her er den gamle indehaver. Han har en søn. Torsten hedder han. Og en datter. Hun hedder Betty. Den gamle indehavers søn har fået et brev. Det er et godt brev. En rigtig dejlig nyhed. Jeg har fået job i Føtex. Her er indehaverens anden søn. Claus hedder han. Han skal passe landhandlen, hvis Torsten er væk, eller indehaveren bliver syg. Nu er indehaveren syg. Hvordan skal det gå Torsten i Føtex? Husker han at skrive hjem? Og hvordan må den lille familie klare den tilbage på Knoldø? Se mere på knoldø.dk.